Lad mig høre sig luder. Luder! Lad mig høre sig kælling. Kælling! Here we go. Hold din kæft. Blækvart, Blækvart, kom, ja, det er dig. Tjent Blækvart. Hej, jeg hedder Patrick. Hvad fanden skete der med Patricks stemme? Hvad skete der med den? Hvad? Ja, jeg ved det sgu da. Hvorfor fanden spørger du mig? Nu går vi fandme ud og finder ud af det. Find Patricks stemme igen. 200 eller andet. Kålrød. Hvad skal der alle mine kunder? Blækvart, hvad skal der alle mine kunder? Fortæl mig det. Er jeg en dårlig vært eller hvad? Hjælp mig, Blækvart. Sig noget. Sig din ærlige mening. Kom nu, Blækvart. Ja, for det første skal jeg være en fed krabber, mand. Du er så fucking bøsse. Prøv lige at kigge dine fødder. Hvad fanden skal der med dine sko? Fede skalddyr. Fuck dig. Hvad er du siger, hvad? Det var Svampebob, der fik mig til det. Okay. Det var Svampebob. Svampebob! Du er færdig! Og ved du hvad, du skal aldrig komme her igen. Jamen, jeg har brug for pengene til kondomer. Jeg vil gerne have nogen. Vil du være helt fyret? Lige på stedet. Jamen, kan vi ikke få en chance? Nej, du er fyret, Svampebob, hvis du ikke sutter min pik. Og ved du hvad, så kan du bare gå hjem og trille pik med dig selv. For du har nemlig ingen. Du er så grim, du kan hjem og spille brætspil. Det er godt, det der Blækvart. Ja, vi kunne gå hjem og spille brætspil, eller blive her. Ja, det er noget sjovt med noget brætspil. Ved du hvad, har I bestemt jer, hva'? Og har I det? Er du helt sikker på det, hva'? Ja, vi har bestemt os. Ja. Spilletid! Hvad så, Patrick? Er du med på at spille spil? Ja, skal vi ikke sætte vores sjæl som indsats? Det kunne være rigtig sjovt, for jeg vinder nemlig. Og det gør jeg. Helt sikkert. Nej, så det tror du. Se, hvor jeg kan bevæge mit håndled, fordi jeg har ringet så meget. Er du klar? Ja, spille! Nu kører vi. Wow! En rød og en grøn! Det er rigtig godt. Ved du hvad? Du vinder ikke, Svampebob. Ja, jo, jeg kører. Se, jeg må gå helt hen til en slange. Nu er det mig. Jeg ringer også med, så jeg kan også slå hul. 2 trapper! Jeg må så rykke helt op på trappen. Jamen, det er ikke så godt, for jeg skubber dig bare ned ad den, så dør du nemlig. Endnu en rød og en grøn. Endnu en slange. Jeg kan rykke hurtigt. Prøv at se. Hvor er jeg syg. Jeg vinder. Jeg ser mig. Jeg er hurtigere end dig. Du kan sgu ikke gøre det med 2 hænder. Ved du hvad? Det kan jeg faktisk godt, fordi jeg er hurtigst. Nu skal du få dit lille skak. Nej! Ja!